Så salget startede til Comedy 8, Stand Up for Livet 2010. Oplev blandt andet... Gruppevoldtægt! Og så gjorde vi det igen. Jeg gav med jer, det var bedre end en rød kage. BT! Oh, okay. Der er ingenting, der er lavere arrangeret end mig. Jo, mig! Jeg har sendt dig en drink. Nej, du har sendt en tegning. Op med dildoen på med dameren tøj, og så ligger jeg mig sådan derude. Ah, så gider jeg ikke. Hvad fanden? Fimme. Jeg ville ønske, at jeg havde dine øjenvipper. Køb billetter og vær med til at gøre en forskel. Indsamlingen er til fordel for børn og unge med kræft inden på livet.